I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Det er blevet vigtigt at genindsætte pædagogikken i skolen, fordi vi ser, at en masse børn i øjeblikket ikke trives ordentligt i deres skolehverdag. Og når jeg siger skolehverdag, så mener jeg helheden, altså den skole, de går i, og den fritid, som de er en del af. Vi skal have et boost, fordi læring kan ikke stå alene. Læring understøttes af didaktik, og det understøttes af pædagogik. Og i pædagogikken ligger der jo hele dannelsesaspektet blandt andet. Og vi har et dannelsessyn nu, som går meget ud på, at vi skal opdrage børn til at være demokratiske medborgere. Vi skal forberede dem til at være demokratiske medborgere. Vi skal forberede dem til livsduelighed, til at tage aktiv del i et samfund osv. Men det skal trænes, og vi skal have folk, der har redskaber til at træne det i hverdagen. Undervisning skal være funderet i noget pædagogisk, fordi at det pædagogiske rum er med til at sikre, at børn og unge også oplever, at de bliver set og hørt og anerkendt. Noget af det, som pædagogprofessionen jo har været rigtig stærke omkring, det er lige præcis lejen, som et vigtigt pædagogisk redskab, og som på sin vis jo også er en forudsætning for overhovedet at blive det, vi kunne kalde undervisningsparat. Det er ualmindeligt vigtigt, at vi har et skarpt fokus på, hvad det enkelte barn har behov for, hvad børnegrupperne har behov for. Og den tætte relation er jo er en forudsætning for, at man har det godt som barn. Vi er i en brydningstid lige nu, hvor vi er nødt til at forandre skolen på en radikal måde. Det er både strukturen, og det er pædagogikken, og det er undervisningen. Den viden, som vi har om børnenes fritid, den skal med ind i skolen, og den viden, vi har om børnenes skoledag, den skal med ud i fritiden fordi vi nogle gange og ofte oplever at vi snakker med børn om deres skoledag i fritiden og vi snakker med børn om deres fritid i skoledagen og det er rigtig rigtig vigtigt. Typisk når børn starter i skole, så kigger pædagogerne i SFO'en jo i virkeligheden på børnegruppen og kan relativt hurtigt finde ud af hvem skal vi give en ekstra hånd, hvem skal vi støtte. Og rigtig meget af det handler i virkeligheden om om børnene har legekompetencer, fordi at lejen jo er adgangen til fællesskabet. Altså både i børnegruppen, men også i forhold til at tilegne sig og udvikle de kompetencer, som vi bygger vores samfund på i, i virkeligheden i forhold til at kunne afkode, hvad er det for forventninger, der er til mig, hvad er det, jeg skal spille ind med for at blive en del af fællesskabet, hvordan er jeg en god ven, hvordan er jeg en mindre god ven, som jo selvfølgelig har betydning for relationerne. Samtidig så ser vi jo desværre nogle utrolig deprimerende tal og målinger på, hvordan det går med børns trivsel i dag. Så vi er ude i et område, som er meget krævende. det er accelererende, børn, har, børn bliver jo målt, altså de kan jo også mærke den her måling hele tiden. De bliver målt, og de bliver varet konstant, og hele den anden del af det hele barnet, hvis man kan sige det sådan, det mentale, det følelsesmæssige, det underbyggende, det styrkende, det indre barn, den indre styrke, er ikke i fokus så meget. Der Tiden mangler. Måske mangler kompetencerne, det ved jeg faktisk ikke, men tiden mangler, og den tid skal vi genfinde, og de aktiviteter skal vi genfinde i skolen. Når jeg siger det her sådan med, at det har betydning for, for hvad det er, vi bygger vores samfund på, så er det jo, at undervisningen kommer også, og det som undervisning jo i folkeskolen handler om, det er også i formålsparagrafen at sikre, at vi opdrager og uddanner børn og unge til at kunne deltage demokratisk i det samfund, der venter dem. Og når jeg siger, at lejen er afgørende, så er det jo fordi, at rigtig mange af de koder, som vi skal lære os, jamen dem lærer vi gennem lejen ved at forhandle, ved at afkode netop, hvordan kommer jeg med her og der. Og det er jo det samme, der er behov for, når vi skal afkode, hvad er det egentlig, skolen vil med os. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk